Dette afsnit er sponsoreret af B&G Navico. Så er det den 6. Så er det i dag, der kommer gæster. Der kommer en gæst, Allan. Så det bliver godt. Klokken er 9. Vi skal tage det om af. Jeg er lige stået op. Og børnene er også lige vågne. Sover som regel til klokken 9, sådan 9:30 eller noget. Kommer ind, jeg er væk, så vi skal tage afsted. Så går man så også i seng klokken 12 stykker. Så det passer meget godt. Men det er jo fordi, det er så varmt mange gange om dagen. Så om aftenen der får man sådan mere energi. Så en flot morgen der. Nu forlader vi Los Cristianos for sidste gang. Så har vi ellers ligget en del. Et dejligt sted. Det er jo helt vemodigt, at jeg skal sejle herfra. Jeg har ligesom ligget her så længe. Den her, den er vi så vågnet nogle gange ved. Men heldigvis sejler de ikke om natten. Så sejler bare stærkt, mand. Det er helt vildt. Det er bare en turbofærge, det der. Er det også en vulkan, Andreas? Ja. I tager et billede af jer to, der sidder her og hygger. Andreas, du skal sørge for, at vi kommer ind i havnen. Eller leger du bare med bil? Vi siger lige til, så skal jeg nok gå og lægge finder. Tror jeg skal lægge mange, hvis du skal. Ja, vil du være, så går far ned og sover, og så kan Andreas styre i havn. Ja. Har vi måske 40 finder, vi kan styre rundt om båden. Ja, og foran. Og foran. Og bagpå. Jeg tror egentlig ikke, der går så mange år, så tror jeg sgu godt, Andreas, han er god til at styre ting. Også med fjernstede bil. Han kan bare parkere den og alt muligt. Har parkeret den derinde. Har du parkeret den derinde nu? Se det. Ja, det har du så også da. Efter has og mas, og vi langt om længe er kommet ind på plads i modvind og sidevind, og jeg ved ikke hvad, så kommer sende trillene her. De skal ligge lige der. Så det bliver dejligt nemt lige inden det hul der. Så det er godt nok. Nu skal jeg hænge gas på Ja, Mia, hvor vi se, hvad du har lavet? 1, 2, 3, nu. Wow! Ej, 2 kærester. Siger du, ej, 2 kærester? Det har jeg jo ikke. Nej, jeg skulle dele med heller ikke have 2 af dig da. En, det er rigeligt. Så kommer Elsa, som er endnu en dansk Lagoon 400, skal følges med os. Du bliver nødt til at tage en tur med, jeg fik det ikke på video. Du bliver nødt til at tage en tur med, kom så, løb hurtigere, hurtigere. Du er god til at kaste. Så er du lige Marino der, Jesper. Ja. Kaster jeg både sove her. Du kaster bedre end mig, kan jeg se. Jeg var vant til at kaste. Jeg går ind den første gas, de gør, Mia. Til Atlanterhavet. Ja. Og det er Allan, vi må se, hvor langt Allan han er kommet. Han er i hvert fald på havnen nu. Ikke noget. Spiser en pille, eller hvad gør man så? Ja, det ligger her på en episode eller serie. Ligger til, at du sover med hovedet.
Nej, jo, det er de der. Nå, er vores er sat, de er sat lige inden for døren. Ja, det er de også her. Det er fordi, de tænker, de her kabiner. Nej, ja, det er rigtigt. Ja, her der sidder vi nemlig nede bag. Sådan. Og det skal Ja, det er godt. Det er dejligt. Så har jeg fået kabel hjem til vores ekstra BNG-plotter, og har haft lige tilsluttet, og det virker som det skal. Så det er noget med at skille en masse ad og få den koblet op til den anden kortplotter via sådan et modul, der sidder heroppe, hvor der er plads til ekstra stik i. Så nu skal mig og Allan bare i gang med at trække kabler rundt i hele båden, så vi kan få det tilsluttet rigtigt og få lavet et pænt hul til kortplotteren, hvis vi vil bore i pladen. Og ellers skal den bare lige stå på bordet lidt endnu, indtil vi har fundet ud af, at det hele det virker, som det skal. Men tid til det hele virker, og den trækker kortet op på den store plotter og ned på den lille. Så det er rigtig fedt. Så kan vi både styre båden indenfra og udefra alle steder fra. Så det er dejligt. Så kan vi jo. Ved du hvad? Så er det kun indmanden, det mangler, Andreas. Så ligger jeg lige klar til at zoome ind. Og der bliver lavet lektier i dag Og det igen. her det er min bedste opgave, jeg nogensinde. Er det det? Er den spændende? Sejt, Mia. Skal jeg pakke det pakke? Hvor skal den være henne? Ja, så kører vi lidt videre. Hvad? Jo. Det er helt vildt. Ja, piger, hvordan delen er I kommet over på den båd? Over på den anden side? Hvilke voksne fik I lov til det? Det var en Sonjas mor. Okay. Bare jeg har fået lov. Og så har jeg kommet med. Sådan. Fik I så også løbehjulene med? Ja, det ligger der på dækken. Sådan. Kommer der simpelthen en dansk båd mere? Jeg ville egentlig have filmet jeres entré, men så blev jeg sat i arbejde i stedet for. Det er egentlig fint nok til bristen. Ja, ikke? God handletur. Thank you. Rigtig god tur. Vi er på vej ud for at handle til Caribien. Første omgang. Rigtig meget kød. Rigtig meget mad. Igen. På målen. Sådan. Det er det sidste bacon. Det er det sidste bacon. Så er det bare pølser og fylde tilbage. Kommer der endnu en dansk båd? Jeg har dansk flag, så jeg ved ikke, om det er den. Nej, det er en dansk båd. Okay. Ja. Det var godt. Det var faktisk også ret sejt lagt til med vind og sådan noget der. Det var sgu godt gået. Jeg har det på kamera. Jeg kunne alligevel have plæret dig lidt der, var. Jeg er nødt til at følge op på billedet med en film af til vores kanal, jo. Af den her super lækre karry, som Allan har lavet. Den er eddermame godt. Er det ikke rigtigt, Andreas? Ja, Er det ikke lækkert? ja. Sådan. Hvad siger du, Mia? Så hvad? Og er det god mad? Jeg skal også lige have noget her på. Lidt mere. Skal der mere? Hvad er det, du skal mere af? Det der. Okay, Nej, mere. det må vi lige finde ud Du af. skal også spise noget mere kylling, Andreas. Ja. Ja. Det der oven i sovsen. Jeg skal nok fylde mere sovs i, men Nu. du skal lige spise noget kylling først. En kylling. Det er hyggeligt. Jo. Ej. Inden du er væk. Typisk Andreas. Andreas, I morgen, den 9. november, og fyldt med danske over. Det er eddermame hyggeligt.
Så er lige kommet en dansker mere. Knud Geo i Bianca. Så han skal lige finde plads herinde. Ja, det er simpelthen bare mega hyggeligt, at der er så mange danskere. Lige meget hvor man går hen, så kan man lige få en god snak. Så altid nogen til at hjælpe. Det er så fedt. Så det bliver sjovt at sejle så mange både over. Vi har faktisk, jeg tror, 13 både nu. Jeg skal lige få en del mere. 13 det er sådan lidt et skidt tal. Så nu må vi se. Har vi første skippermøde i dag, hvor alle skippere mødes. Så skal vi lige snakke om, hvordan vejret ser ud, og om det stadig er planlagt, at vi sejler den 12. Så det må vi lige se. Jeg tænker, hvis han siger, at der kommer et eller andet tidspunkt, så skal vi lige dreje lidt. Jeg bliver nødt til lige at have på video, vi sidder og får gå rundt med vores Iridium her. Vi er blevet enige om, det er næsten nemmere at hente sextanten nedenunder, og så tage den i stedet for. Det skal vi også have gjort, ja. De begaver unge piger, der får være. Ja. Jeg tror, de har været tidligere oppe i dag. Klokken er 11 i Danmark. Siger de. Nej, det er rigtigt klokken 11 i Danmark. Ja. Jeg har været op klokken 3, der var nogen, der har stjålet mit rygsæk, ved vi jo godt. Både H26, hvor den plads er næste år morgen. Jeg skulle bare lige over en pakke på posthuset. Det her terræn, det er simpelthen så kuperet. Så det er fandme hårdt. Så havnen ligger lige herovre bagved. Og posthuset ligger lige derovre bagved. Og det er altså op og ned og ind i landet og tilbage igen, og fordi der er så mange klipper her. Men det går. Det skal nok lykkes. Vi har købt sådan en rigtig fin isstandingmaskine. Den holdt i 1,5 måned. Så den skal lige sendes tilbage igen. Den koster 2.000. Så det vi skulle lidt for fattige til at tænke, de skal gå tabt, så jeg må bruge en blåmand på at sende den hjem. Og så har vi da 500 til overskuds på den til at købe en ny, når vi rammer Karibien. Så må vi håbe, det er istandingmaskiner derovre, fordi det har de ikke hernede. Så hvis I skal afsted, så husk en istandingmaskine hjemmefra. Man kan simpelthen ikke opdrive dem hernede, og det er alle, der har problemer. Så den her, den fik vi med ned med nogle gaster, og den holdt 1,5 måned, så kunne den ikke mere. Så køb morgen en, hvis I skal have en med. Så kommer man frem efter 6 kilometer og finder ud af, at postkontoret det er reddet ned. Fuck. Jeg ved ikke lige, hvad jeg gør nu. Det skal jeg finde ud af. Det kan altid betale sig lige at gå lidt ned ad vejen. Så jeg har lige kørt forbi posthuset. Men resten var bare forkert. Bum. Det skulle være umådeligt uvenligt derinde. Så jeg skal lige have preppet mit skraldespansk og fundet ud af, hvad det hedder med tracking på spansk. Og så tager vi den på skraldespansk derinde. Så kan det være, at det bliver lidt mere venligt. Pakken er der endnu, og jeg har været derinde. De må ikke sende produkter, som indeholder gas. Og i og med, at det er en lille fryser, så er der jo gas i. Jeg bliver så træt, altså. Nå, jeg skal finde et eller andet sted. Men ellers så tænker vi fest. Og der er et opslag op på Facebook. Hvad tid er klar? Så jeg tænker bare, det er det, vi kan gøre. Det er sjovt, når man begynder at optage, så stopper folk med at snakke. Der er intet smut over. Jeg har bare ikke noget at gøre. Nå, men vi har fået varer, og de planlægger, hvordan det skal lægges ned, ikke? Lige præcis, det er nemlig også hørt, at man skal vende til dem. Så det ville også være rart at komme til dem. Det har I ret i. Så tænker jeg, at
Kommer sidste gæst. Er det I? Nå nej, det er den sidste gæst. Vi mangler også Jannik, det er rigtigt. Han kommer om et par timer. Turvogn. Det er grøntsager. Det er bare sådan lidt af det, vi pakket. Og der er det endda stillet pænt. Jamen det er der ikke i poserne, der er det endda stillet op lidt sorteret. Ja, det er nok. Ja, det er meget. Jeg tror også, vi har taget alt. Vi er gået op og hentet pizzaer, mig og Nina. Så vi har fundet sådan en fin lille kinesisk sted, hvor de også laver pizzaer. Og det har vi ligesom prøvet før. Vi har fået gode anmeldelser ind på Google og TripAdvisor. Så det skal nok blive godt. Vi skal bare på sådan en 2 kilometers vandring hjemme af. Der kører techno i baggrunden, og mig og Nina vi er lige blevet enige om, de er simpelthen bedre til at lave pizza, vi hører techno. Fuldtallig. Ja. Vi har et lille billede af os her, at vi sidder og spiser pizza. Og lidt video. Du ligner seriøst en hippie, der sidder der altså. Jeg er en hippie, der sidder her, Jesper. Det er det eneste, jeg laver. Jeg er krabbe. Jeg er mor, mand. Ikke frem! De 2 tyre hernede i enden af det her tog, de skal lige slappe af. Ja, jeg er klar. Kom længere! Det var Nina igen. Hun vil gerne være på kamera. Kom her, Nina. Kom, Nina. Kom, Nina. Helt ligesom i mørket. Hvad, Jannik, så er du lige at pille ved løgn, eller hvad? Jeg piller ved løgn. Ja. Der bliver vasket frugt til den store guldmedalje her. Ja. Og Mathilde, hun er blevet Mrs. Vakuumpakker. Vakuumminister. Ja. Jesper, kan du ikke lige fortælle, hvad vi skal? Vi skal demonstrere en redningsflåde. Og så skal vi prøve at kravle op i den, ikke? Det bliver fedt. Vi prøver at vende rundt også. Ja. Har I ikke en vendbar redningsflåde med? Jo. Men det er ikke alle, der har det. Vi går igen, eller hvad? Vi kommer lige herned til. Men Mia, det er en redningsøvelse, hvis der sker. Hvad er det første, man gør? Jeg har fået lov at låne. Nej, du har ikke fået lov at låne den her bog. Jo. Nej, jeg ringer til politiet nu. Ja. Den kan jeg ringer ikke til politiets båd. Det står på lige der. Har du taget dine fødder af? Har du taget dine fødder af? Nej! Det var I sgu da ikke enige om, I to. Så skal der hæves i linjen. Skal vi ikke have det til lidt længere væk? Og så træk til. Hårdt! Det skal være sådan et hug, som giver.
den har givet op. Så vi stod på et lager i 12 år. Hey! Prøv at se, om vi kan skubbe de voksne i vandet. Det skal ikke bruges igen, jo. Den er kasseret. Den er for gammel til det. Kom publikum. Kom tilskuer. Det er sådan en regnopsamler. Så der er tagre på den her. Er det ikke smart, at den bundet fast derinde til? Ja. Hvorhenne? Derovre. Ja. Skal vi ikke bare lade ungerne hoppe i og så kravle op i redningsflåden? Eller skal vi lige lade en vise, hvordan man gør det først? Ja! Nej, jeg har bare Der er sådan en badestige herinde, man skal sørge for, at de sidder fast, der hvor vi får skåret løs. Men det er faktisk fint nok, fordi så skal man at komme op i sådan en der i høj sø uden stige, det er også pisse svært. Altså, Uden stige. Uden stige. Og svømme lige lidt ud. Ja. Fordi altså, teknikken er noget med, man skal, hvis man har veste på, og du har meget tøj på, så kan du være meget tung. Og så gælder det egentlig om at skubbe sig selv lidt ned under vandet. Hvis man har meget tøj på og vest og så videre, skubbe sig lidt ned, så man får tryk på. Og så i det der buoyancy, der er i ens krop og vest og det er med til at løfte en ud af vandet, når man skal op i redningsflåden. Prøv at se, nu skal vi lige se Jesper Larsen. Vi kunne ikke se dig! Vi kunne ikke se, hvordan du gjorde! I andre skal lige prøve at gøre det uden stige. Der er faktisk ret højt op, men ligger dernede. Det samme. Ja. Jeg tror, jeg går i herovre. Nej, jeg vil gerne lige fra den her båd. Ja, prøv dig op. Ja, det er det. Og så forestil jer, at der er 5 meter bølger. Prøv lige at stå og græsseren. Kom så. Hvorfor vil jeg gerne have, at du kommer med? Og så stod imod. Hvordan kommer vi op lige nu? Der er en stige herinde bagved. Helt klask i øjet. Jeg skal lige filme. Okay. 3. Så lige at se. Der gik noget. Det gør hun så der. Føler du dig sikker? Føler du dig sikker? Sådan, Nina. Okay, du trykker lidt. Vi kravler i. Nej, det ser jeg ikke. Den ligner som om, den ikke er spændt over det. Ja. Prøv at justere vesten lidt. Nå, nu skal de prøve at vende en flåde, hvilket er rimelig svært. Og så er der en snor træk i, det er fandme nemt. Jannik, prøv lige at vende den om. Det var der lige tank siden selvfølgelig der. Ja, det er præcis. Nu skal jeg bare ud til dig, Frederik. Okay. Den siger -7. Er I ved at pakke det hele ned, eller hvad? Er I tæt på? Det er godt.
Så skal vi have vores guaca. Det her kan vi også have op. Altså der er 2 guacamole i når jeg skal det her. Men vi lader det her være op og krydderier det være op. Det går lidt mere. Ja, det er ikke tømt. Men jeg har brugt mange ting op, fordi jeg er lidt mere. Kan man godt sige. Jeg tager endelig bare det her. Der er 3 kilo. Jeg prøver lige at fange, at vi har human teachers i gang her. Jeg har fundet en. Andreas, vil du være med til at se den? Der er de knive. Hvad er det, Andreas? Se hvor mange mennesker. Andreas! Det er lækkert. Vil du være med? Jeg er simpelthen nødt til lige at have både et billede af dig med en fin tegning og video også. Sådan. Det giver da maks mening. Der er sengene, og der sover vi, og der er maden, og rød remoulade. Vi er Andreas og Annie klemt ind dernede, ja. Gistebænk. Fedt. Så det burde. Det er sat med professionelt, det der. Nu ser vi. Godt gået. Nu skal vi lige filme vores skippermøde, men jeg kan bare sige, at I er ikke med næsten, fordi det er simpelthen så mørkt, så det er kun sådan nogle skygger. Og en hvid polo. Og en masse statistik her. Og noget data.